Den 12. september 1998 søulykkesrapport. Fiskerfartøjet Havboden sejlede fra Hanstholm kl. ca. 04.00 til fiskeri efter konsumfisk i et område kaldet den 4. grund, ca. 15 sømil vest af Hanstholm. Fartøjet var ventet tilbage den efterfølgende dag. Den 13. september 1998. Havboden blev fundet sunket liggende på styrbords side på kurs ca. 200 grader. Redningsflåden var på sin plads i stativet på aluminiumsbakken. Det ustatiske udløserrelæ havde virket efter hensigten at have åbnet sin udløserpæl, men redningsflådens sugingsskjort var forkert monteret. Redningsflåden var jo monteret forkert med det her hydrostatisk udløser. Og vi kunne jo se, at selve flåden havde rykket sig lidt i sit leje. Så den havde jo selvfølgelig nok rødt på at skulle derfra, men da det var monteret forkert, var den jo så ikke kommet op. Og det er jo så, fordi jeg vedkommende, var den utrolig grim ting. Den mand, eller de folk, der bliver udsat for, at det redningsudstyr ikke er i orden, det er frygteligt at have tanken. Altså, jeg kunne slet forestille mig at sejle med på hav, hvis ikke, at vores redningsudstyr, det var i orden. Man drømmer for eksempel ikke om at tage ud og sejle, uden at pejle olie på sin hovedmotor, eller uden at sørge for at have proviant med eller et eller andet. Men lige at kigge efter sit redningsudstyr, det er måske noget af det, der... Nå ja, det kan man sgu altid gøre, ikke også? Vi vidste jo, at der kunne ske noget, men altså, man tror jo altid, at jamen, altså, det er naboen, det rammer. Og vi er jo erfaret, hvad det vil sige, at vi er naboer. Og det er i hvert fald en situation at komme hjem. Men vi skal videre, og vi kommer også videre. Det skylder vi jo i hvert fald også. Og jeg sagde, det skylder vi i hvert fald børn. Altså. Og der må jeg indrømme, der er jeg ikke bleg for at præge lidt moral for folk også, fordi uanset hvem vi er, og hvordan vi er, og så fremdeles, så rent moralt set, så har vi et eller andet sted nogen, der sidder, der håber på, at vi kommer hjem igen. Og der jeg mener, at de ting, vi selv kan gøre, det skal vi for pokker da gøre. De 3 fiskere på havboden mistede livet. De havde måske overlevet, hvis redningsflåden havde været monteret korrekt. De havde i hvert fald fået en reel chance, hvis flåden var kommet op. Sådan er det. Monteringen af redningsflåden kan ofte betyde forskellen på liv og død ved et forlis. Men tilsyneladende er der mange, der ikke tager det så alvorligt. I hvert fald ikke, hvis man skal tro den undersøgelse, Søfartsstyrelsen lavede for kort tid siden. Ud af 890 redningsflåder var 190 monteret forkert. 190, eller næsten hver 4. redningsflåde. Mange af dem ville aldrig komme op til havoverfladen. En mand på Hanstholm Havn husker havbogens forlis bedre end de fleste. Det var i hvert fald træls, det kan jeg sige. Så ligger lige herude, værneskib lige her. Om jeg vil stød her, så ligger værneskibet lige herude. Samme vej som vi går her lige nok. Vi fik, der blev ringet fra havnen og cirka hvor vi er her. Og man vil sejle af der 4. grund, og kan sige, for de har hørt fra Bern her. Og allerbedst, som vi sagde her, stod her i alle 3, så kunne vi lukke petrol herude på havnen. Nå, så dem her er altså helt gang her. Der er noget gang her.
Så gik der ret langt, så kunne du se det film på røn her. Petroleumsfelt på røn. Og så købte vi hver den. Vi fulgte bare strive, petroleumsstrive op imod. Og pludselig så det skive på vores lund. Og der lå Bernd at ned, og folk lå væsen om og dør og jagte over trøste ihjel eller noget. Det var altså træls. Det var bare træls. Fordi den der skide flår, den nemt var kommet op. Det var Ola Jebsen, der fandt havbuen, men skæbnens bind er underligt. Næsten præcist et år efter, den 7. september 1999. Søulykkesrapport. Fiskefartøjet Henny var på garnfiskeri i Nordsøen. Om aftenen ankrede man fartøjet op for natten, tændte lanternen og alt dækslys og gik til køjs alle mand i forlogat. Klokken 03.50 vågnede de ombordværende ved et meget højt brag i skroget. Og derpå dengang så, at vi blev sat på, at det gør den enorme drøn i skive, der han ramtes. Vi startede bause, eller vi under bause, og så op på bar. Og det var det allerførst op og lukke af. Så op på dæk, så op på bar, og ryg i udløsningen på, og var sikker på, at selvom vi har gjort det, som jeg så før med at kontrollere alt, at det virkelig, det var det allerførste stod i hovedet. Og det var anledningen af vores tid er, at Bernd var forlist herude. Det sad stadigvæk heromme i baghovedet. Så tænkte jeg, nu skal du gøre noget andet. Fordi vi skal have fat i noget hjælp, og det skal du nå. Og så sendte han mig meddag. Ja, altså mundtlig meddag også. Og så kom Lyngby ind og sagde, vi har hørt din meddag. Altså vi har hørt din melding. Og de var peget ind på os også, og de var fuldstændig klar over, hvad der var. Inden, altså, ja, de har modtaget den. Hvad betød det for dig, da du sad ude i, eller ja, da I sad ude i floden, at de vidste, der var nogen, der vidste, hvor I var? Jamen, det er jo alt det, var. Altså, det gik jo bare, du rolle. Som jeg sagde, når vi er på hav nu her, med skiv her, så når jeg hen og sov, så det gik en skrald i skive, hvis vi nu lige nu. Vi havde noget køling, vi lå ude ikke her. De sidste 3 rejser, vi havde her, der har været sådan noget snavs af vejle nu og der. Så når der hav, den klapper til i skive, så det gik en klaske i skive, altså i anker, når det gik en bum, så vågner simpelthen bare, og så sveder jeg simpelthen bare sådan, det er helt forfærdeligt. Altså, det er helt ude i fingerspidserne, kan du føle, altså det var den skrald, det gav i den anden skive her også. Jeg håber, det forsvinder. Det er særdeles ubehageligt i hvert fald. Hennys banemand bliver aldrig fundet og sejler stadig. Der er god grund til at passe på, for havet er en farlig arbejdsplads. Hvad nytter det, at yngste mænd, som sædvanligt har vagten, de redder måske pengepungen, men ikke folkene ombord? Det kan en korrekt monteret flåde og øvelse i at bruge den til gengæld gøre. Hvorfor næsten hver 4. redningsflåde stadig bliver monteret forkert, det er svært at sige, men det ændrer sig formentlig de næste år. Mange fiskere vil de kommende år tage på sikkerhedskursus, og her får de blandt andet en grundig instruktion i, hvordan flåden skal monteres og bruges. Så lad os springe ud i det sammen med folkene fra aprilholdet på Fiskeriskolen i Nykøbing Mors. Teori og praktik, det skal høre sammen. Det skal være, ja, ikke nøjagtigt halvdelen af hver, men noget i den stil. Altså det der med at læse sig frem til et eller andet, det duer ikke for fiskefolk. Det skal man skal have i hænderne, og man skal prøve. Og vi har, hjemme i Danmark, vi har super gode redningsmidler, og så er simpelthen et spørgsmål i at øve sig i at bruge dem. Og folkene på sikkerhedskurset får gode muligheder for at øve sig. Skolens kutter Athene har alt det relevante redningsudstyr, og det bliver flittigt brugt til sikkerhedsøvelserne. Samtidig med de praktiske øvelser, så får folkene opfrisket teorien, ikke mindst den, der handler om redningsflådens udløserrelæ. Det, der kan ske ved et forlis, det er, at det går så hurtigt, sådan at man ikke når at få flåden udløst på dækket. Altså, man når ikke at få den i vandet. Så skal der være en anordning,
Og det er den, vi har her. En hydrostatisk udløser, som gør, at når skibet når ned imellem 2 og 4 meter vand, så udløser relæet her. Det, der er vigtigt, og meget, meget vigtigt for jer her at vide, det er, hvordan monterer vi den hydrostatiske udløser korrekt. Når den hydrostatiske udløser her bliver aktiveret, så må vi kun have udløserlinjen plus det svage led som forbindelse til skibet, ikke andet. Det vil sige, hvis I forestiller jer, I tager den strop her, nu kan vi prøve her, den der, og sætter herover. Sådan. Og det er en typisk fejl, vi ser på montering af hydrostatiske udløsere. Det er den der. Hvis det sker, så kan I se, så har vi både det svage led, og vi har udløserlinjen, og vi har, som vi ikke må have, så har vi stroppen her. Den holder stadigvæk. Det vil sige, containeren her, den kan give sig det stykke, som det svage led, det kan give sig. Altså 2 cm oven for stativer her. Og da det svage led har en brudstyrke på ca. 150 kilo, så vil flåden ikke komme op til os. Fordi at udløserlinjen er ikke rykket ud, og den kan ikke udløse, og så kan den ikke knække det svage led. Vi sætter den lige tilbage igen her. Sådan. Og så skal den derind i. Sådan der. Vi kan lige prøve her og vise jer, hvordan I vil kunne kontrollere jeres hydrostatiske udløser af den type her. Der tager man simpelthen bare en skruetrækker, trykker ind her, og der står push her, og så trykker man, og så ser vi, hvad der sker. Sådan. Og der kan vi se, det der sker her, det er stroppen der, den er væk. Flåden er fri af skibet og hænger kun sammen her med det svage led og udløserlinjen, og ikke andet. For så når containeren kommer op, hvis der er under 16 meter vand, så kommer containeren op til os, så kan vi svømme hen og rykke i udløserlinjen. Hvis der er over 16 meter vand, så når skibet er nede på de 16 meter vand, så vil flåden blive udløst. Flåden har en opdrift på 600 kilo, og den vil knække det svage led. Sådan ser et fejlmonteret udløserrelæ ud. Sådan ser alt for mange udløserrelæer på danske fiskeskibe ud. Udløser redningsflåde. Og der rykker I bare len ud, indtil der kommer et sort mærke på lenen, og så giver I et hårdt ryk ind. Flåden er mere end blot en oppustet gummibåd. Inde i flåden ligger et hav af forskellige nyttige ting. Blandt andet et mindre arsenal af raketter, nødblus og røgsignaler. På Athene demonstreres hele denne alvorlige fyrværkeripakke for sjov, så folk kan huske, hvordan det bruges, hvis det bliver alvor. Vi har 6 af dem her. Vi har 4 faldskærmsblus, og vi har 2 orange røg. Det er det, vi har at gøre godt med. Og det kan ikke hjælpe noget, at vi leger tivoli en juleaften, eller hvad det kunne være, og fyrer hele lortet af på en gang. Senere kommer der måske et skib forbi, en helikopter, hvad ved jeg, og så har vi ingenting at gøre med. Det duer altså bare ikke. Vi kan passende tage håndbluser først her. Der tager I bare simpelthen her, og så rykker I snoren ud, væk med den, og holder den sådan der. Og I kan også godt se på den, at man skal nok flytte fingrene fra den. Så har vi en faldskærmsblus. Det I skal tænke på med faldskærmsblusser her, der er indianertegninger på den, således at selv dem, der ikke kan læse, de kan finde ud af, hvordan fyrer vi så noget af. Her vil vi prøve alle sammen. Og så lov at holde godt ved den, fordi der er altså rekyl i de her fyre. Så gør I sådan der, og så sådan. Den tænder bare ikke. Ja, de går altså hjem. Jo. Dem har I 4 af. Ja, så har vi også orange røgsignaler. Dem har vi 2 stykker af. Måden det foregår på, det er, at man bare rykker splitten ud her,
og kaster dem ud. De vender sig selv rigtigt, og så begynder røgen bare at vælte op af den. Med det samme, I har rykket splitten ud her, så kan I bare kaste den. Sådan. Og så smider I den bare ud. Sådan. Så kommer der først lige lidt sort røg, og så bliver det orange. Gasoptaget lidt ind i midten. På nogle af fiskekutter, i stedet større fiskekutter, der vil I have også en linjekaster ombord. Styrer her, der kører I sort til sort. Så er den ganske ufarlig. Så sætter I raketten i her. Sådan. Og så kører I den over på rød til rød. Altså holder den her, og så sigter I bare på det, I nu vil ramme. Og så, den går altså bare hjemmefra, den her. Det er jo lige 250 meter len, der var øvet her. Der er ikke brug den, hvis I spænder. Det vil være smart, for eksempel, hvis man fisker med krog også, så kan man jo bruge den, hvis man kan nå avn. Det er så hurtigt. Men det er jo nok knivlet. Ja, hvem er lige, der samler linen ind i kassen her igen? Skal jeg ligge på samme måde? Nej, det er ikke. Ja. Nej. Nej, lige let, tror jeg. Bare en ordentlig ryg i. Ryg! Godt rustet med hovedet fuld af tør teori skal det hele prøves af. Flåden ligger der. Det gælder om at komme op i flåden og at bruge udstyret. I det hele taget indrette sig fornuftigt i flåden. Det er alvor for sjov. Okay, så se, altså nu er der 6 mand henne i en, ikke også? Der er en nødpakke, og der er det hele. Og der er ikke ret meget plads derinde. Og jeg har ikke set noget nødantenne, der er kommet op endnu. Så Mange er nok en leder derhen. ja, det kunne tyde på, ja. Det kunne tyde Jeg på. har set, at de skulle ombord. Det var ligesom... De var ikke hurtigt nok til at finde sammen. Så skal jeg have en søsselspil, altså. De er i madpakke der. Nærmest. Tak. Ved du hvad, det de gjorde med vilje for, hvis de blæser op med mund? Jeg tror altså, men uden at vide, så tror jeg, hvad tror I, der foregår derhen lige nu? En ivrig diskussion. Ja, en ivrig diskussion, lige nøjagtigt. Om, hvad var lige, vi skulle, og hvordan var lige, vi skulle gøre, og hvem skal sørge for hvad. Og hvordan var det med den diskussion? Den skulle vi ikke have, nej. Det er nemlig rigtigt herinde. Der må simpelthen være en, der skal igen nu og siger, nu samler I antennen. Peter, der du har ordnet tænder der, du skal have antenne ud hen ved dig. Bjarne, du begynder at fiske, så får noget at æde. Der er trangt i flåden, og forvirringen kan være total. 6 mænd skal enes og arbejde sammen. Opgaverne fordeles, og flådens udstyr skal anvendes på den mest hensigtsmæssige måde. Det er ikke nemt. Den fucking pump. Jeg vil tro, at det ligger inde nu. Prøv lige at tage noget af det der. Der er heller ikke kommet nogen nødraketter derhen fra endnu. Der kom der en røgsignal ud. Bare tager hovedet ned i halsen, så tager jeg ud igen. Det plejer jeg altid at sige, men det kan være svært ved jeg godt. Men jeg plejer altid at sige, den pæneste mand holder udkig. Fordi så er der størst chance for at komme op og køre, hvis der kommer nogen forbi. Ikke også? Ja, det Og så er der lige det med panikken. Ja, men det er løs. Ja. Jo. Nå, det var løs. Nå. Kom længere op. Nu ser du over nu, Øvelse forebygger panik, og går der panik i folk, ender det ofte i en tragedie. Men en gang imellem,
Heldigvis også en god historie. Ugen før besøgte holdet Thyborøn redningsstation, og her kunne redningsfolkene berette om sære oplevelser, når de reddede fiskere. Og den flåde, som er jo meget til som folk op af, der har jeg aldrig set en, der har en rens første år endnu. Det går så stærkt, det er langt, de slet har tænkt over. De puster flåde op, og så springer de ind. Og så er det mest mærkelige ting, de kan finde over at tage med. Nu her sidst i alt år ved uge, er det en, hvor de sad 3 mand i en flåde. De er taget 4 sorte vand med, og så en elektrisk barbermaskine. Det er jo nogle mærkelige ting at tage med i en gummiflåde. Altså en elektrisk barbermaskine? Ja, en elektrisk barbermaskine til 220 volt. Den har han jo meget brug for der i hvert fald. Spurgte jeg ham, hvorfor han har gjort det? Ja, vi spurgte, hvorfor han har taget den med. Jamen, det vidste han. Den tør lige, han kom til at mangle sådan en, når han kom der med. Men tilbage til flåden. Her er det store fyrværkeri for alvor gået i gang. Det er dog ikke alle, der husker instruktionerne i, hvordan man bruger faldskærmsraketter. Og det er ved at ende med et vådeskud ned i flåden. Du vender den forkert. Du skal holde ved der. Hold ved. Efter sikkerhedskurset har folkene prøvet stort set alt sikkerhedsudstyr igennem og står godt rustet, hvis uheld skulle komme deres vej. Og som bekendt er det mindre smertefuldt at forebygge end at helbrede. Hvis ikke de redningsudstyr, de er ved, hvor du så gør. Så kan du jo lige så godt tage en revolver med 9 kugler i og så trykke. Det er ikke engang med russisk roulette med bare 1 i 9, men at du kan lige så godt sætte 9, alle 9, og så holde den til banden og sige, jamen nu værsgo. Og så knalde. Det er det samme. Det er nok det samme. Du spiller bare med dit eget liv, ikke også? Det er jo lidt ønske for nu, at de skulle komme op for det samme. Det er let. Og jeg må så også sige, at dem, der sagde logisk, skal i hvert fald tænke dem om, at de her ting er i orden. Det skal de. Jeg kunne ikke i situationen. Men jeg vil så nok også sige, at hvis det her, der er sket nu, med Erling og Hardy og Bernhard, hvis det ikke har rusket lidt op endnu, de har betalt med de dyreste faktisk, man kan betale med det med sin egen liv.